Hej, jeg hedder Silas. Jeg er 23, og så bor jeg i Odense sammen med en kammerat. Til dagligt der er jeg tilkaldt vikar og jobsøgende lige nu. Og så dyrker jeg badminton og er begyndt at lave noget amatørteater. Og det her det er min mor. Og jeg er 47, og jeg arbejder som musiklærer. Jeg er uddannet folkeskolelærer med matematik og religion også som linjefag. Ja, vi kan godt lide at se quizprogrammer i fjernsynet og spille, brætspil og alle mulige forskellige spil. Så derfor tænkte vi, at vi gerne vil være med til at færre bedre. Ja, og jeg tænker, at mine styrker det er geografi og tv og blandt andet Disney. Og sport. Og sport. Og jeg er stærk inden for det danske sprog og grammatik. Og også noget med musik og også lidt natur deler vi måske lidt. Ja. Og noget religion. Ja, og vi håber, vi kan få lov til at være med. Ja. Det kunne være sjovt. Det kunne Ja.